Jeg kan godt love dig for, at der bliver dimset rundt med den her kuglepen i den video her. Kuglepenge. Og så... Blue Eyes Shoot behind the scenes. Ui, det er kult. Fortæl dem lige, hvad der sker her. What's up, Blue Eyes fam? Vi skal ud i dag og lave noget photoshoot. Det er Season Essentials droppet. First studio session. Vi skal ud, tage lidt lækre billeder. Vi har lidt modeller med, lidt drikkevarer. Vi går ikke altid efter planen, men planen går. Spiser mikrofonen, damn. Sjovt at have en mic, men det har vi ikke lavet før. Nej, mic'd up. Og så skal vi lige ind og have et review på den nye hoodie. Af en af de mest stilede kebabs, vi kender. Gaps. Right off the bat, elsker at der ikke er drawstring. Jeg elsker den der connected hoodie. Du ved, også den der syning. Det er også en fræk detalje. Mange ved ikke om den der. Vægten allerede der. Det føles godt. Det er bare en ekstra small, jo, ikke? Ja, den er tung. God crop. Elastikken ser også ud til at være der. Du ved, rigtig vertic er først, når man tager den på, men førstehåndsindtrykket, det er sindssygt. Broderingsarbejdet er godt som altid. I don't think you can beat this for real. Ja, tak. Come on, man. Ja. Du får pengene senere. Ja. Okay, let's go. Vi har snakket om det her hele dagen, bro. Kør. Er ham deroppe? Er han i gang, ham deroppe? Ja, han er oppe bagved. Slap af, tag det roligt, og det går første gang. Han hører den samme. Skal vi bare lige hoppe i Netto her? Vi er ankommet til Lost Studio. En dejlig søster, der har hugget os op. Lige får fikset fotorummet klar og skyder lidt behind the scenes på den gamle GoPro. Det var mic'd op lige nu, ikke? Der er lige noget mere behind the scenes. Modellerne er så småt ved at komme. Kaiser. IT-mand Nico, han er ikke model, han er bare IT-mand. Jeg burde være det så godt. Haha, ja tak! Behind the... Og så... Top secret, tror jeg. Og kig frem. Albert, kan vi lige få en... Hvordan synes vi, det går indtil videre? Det går strålende. Der er styr på det. Ja, det går virkelig altså... dygtige folk, vi er med. Ja, det er virkelig et hold, vi har fået sat op. 100%. Kameraet døde på vores gamle kamera, så vi er upgraded til noget helt vanvittigt. Hvad så? Skal vi lige se, om ham her sidder okay? Ja, hvad siger vi til... Vi siger, at den har været sindssyg. Shoot 10 ud af 10. Shoot done for the day. Kæmpe succes. Let's go, 10 ud af fucking 10, mand. Og tak til IT-manden, tak til Arnur, tak til Freja, tak til Kaiser, tak til holdet. Det var i bilen i går. Jamen, har du USB-oplader? Ja, den her. Det her er en USB-oplader. Ja, det har den her også. Perfekt, det er det, jeg spørger om. Ja, men jeg spurgte jo bare om, hvorfor vi ikke bruger det. Nej, vi vender bare lige. nej, vi kører udenom. Back home. Sindssygt. Det var sindssygt shoot, det der. Det var fucking nice, mand. Og det virkede bare. Godt arbejde. Blue Eyes Shoot done for the day, man. Rigtig godt. Over al forventning. Heller nice. Sindssygt. Ja, altså, det var fandme nice, mand. Until next time. Ja, det tænker jeg også. Altså, vi ses næste gang.